Ja, så skal vi til ekspedition på Gududøen. Vi tror, der er noget spændende derovre. Båden er klar. Så er der anemoner, og så kigger vi lige herover. Vi synes godt, at det var lidt mystisk her. Så ligger der et krat med en død elg. Tada! Nu må vi have den frem og dissekere den lidt og se her. Men det ene begge gevierne ligger der. Så det må vi have ned i båden. Og så skal vi... Så ligger der lige gåsen har lagt 5 æg her, nogen er blevet sur. Så er fangsten ombord. Og så er vi her. Stella, hun er meget nysgerrig. Og lårvindsknogler. Og Lotte siger, hun nu vil koge det af og hænge det op på væggen. Nå. Så skal vi lige have pelset de der horn. Det går lige lidt tid. Hej. Ja, så skal vi til ekspedition på Gududøen. Vi tror, der er noget spændende derovre.